Vi skal have første klasse sundhed i Danmark. Vi vil ikke kun have et sundhedsvæsen, der giver særbehandling til de rige, der har råd til en privat forsikring. Vi vil skabe et sundhedsvæsen, der giver ordentlig og hurtig behandling til alle, selvom de er fattige. Vores anden mærkesag er folkeskolen. Alle børn skal have lige god undervisning. Forældre skal ikke føle, at de bliver nødt til at betale for at få deres børn på privatskole, for at deres børn kan få en ordentlig skolegang. Vi vil skabe folkeskoler, som giver alle børn de samme muligheder. Vores tredje mærkesag er miljø. Danmark skal være grønnere. Vores miljøpolitik skal ikke kun tage hensyn til landbrug og erhvervslivet, men også sætte en stopper for den stigende forurening og forbruget af CO2. Vores fjerde mærkesag, integration. For at fremme integration i Danmark. Vi vil ikke nøjes med integrationspolitik, der spiller splid mellem dem og os, men vi vil få alle til at føle, at de har et ansvar for det danske samfund.